du nu får de her penge, ikke? Så får vi lov til at... at smadre en flaske i hovedet på dig. Din søster? Hun er på, hva'? Har hun sådan noget med, at hun ikke kan tåle, at du har noget, hun ikke har, eller? Altså, står hun og kigger nu, eller hvad? Ja. Prøv, du er altså så meget for meget. Det vil kræve, du ikke gør det så! Det må jeg vel også godt være, når jeg er din lille søster. Er ikke det? Det er jo det. Jo. Vi skal finde nogle piger til mig, hvis det er. Vil du ikke hjælpe mig? Lad være med at tale, når jeg siger noget. Jeg har bare så meget inde i mig, der ikke kan komme ud. Og det har du også! Det har du også! Kom nu. Ja. Fordi du har svaret på alting lige pludselig. Hvem syg har I her gang i, altså? Der er ikke nogen gang. Du skal bare kigge mig ind i øjnene. Hvor svært er det? Gør nu bare. Nogle gange er der nogle mennesker, der gør nogle ting. Ja. Som gør, at de fortjener at mærke, at livet også er andet end bare sjov og ballade.